Ja. Det vil jeg gætte på i. Pua, nu har jeg fået en minusgrå ind i kildkaffen. Pua! Yes! Jeg er glad for din vejen, Alex. Det er skidt, jeg har fået en minusgrå. det er dårligt for min leaderboard. Det tænker du da ikke på. Jeg er da fucking ligeglad med sådan noget lort. Jeg har aldrig kigget ind derinde. Jeg ved, hvor jeg er. Jeg kan tage nederst. Yeah, jeg er nederst! Kom lære det! Tror jeg. Ja, det var flere point end mig. Så også højere præcis end mig. Så. Ja, jeg er tiende, men altså, det er jo småsager. Åh, ja. Jeg er ikke engang nærheden tiende. Team Deathmatch. Tror jeg. Nej, du er kun i anden. Ja. Ja, på et tidspunkt så gider jeg bare ikke spille det. Det er sådan nogle bølger, jeg har. Pool. Okay. Jeg ved bare, det skulle skide sådan. Yeah! Ah! Det er bolligt. Hvad skete der? Au! BOM! Hvad fanden skudte du ind så efter mig? Never come here! Ow! I regret nothing! Se, jeg er ikke god nu. Nu er det rent point, kan jeg se, så... Du skal ikke engang tænke på... Uh-oh! Det var da hyggeligt! Du vil ikke danse mere! Okay, jeg forstår! Aha! Du bliver så pirlig efter sådan noget danseri, hva'? Ja. Ej, jeg er lidt bange nu. Booyah. Ah, ja. Mm-hmm. Jeg kender det. Sker for mig hele tiden. Upsi. Upsi. Du har en babylet. Det er sned. Det er min undskyldning. Vent og sætte. Hey. Hey. Det er troende med den ting. Og så kommer man på tæt på. Jeg bliver ikke bange for den nemlig. Hvor er du? Ellers flit, ellers flot hus. Ah, helt ærligt. Oh! Op! Ja! Sådan der. Sådan skal en sniper fungere. Tæt hold! Giver ikke rigtig mening. Tror ikke. Der er ikke lavet til noget for guld, Barret. Mega nice guld. Booyah! Nu er jeg har brugt den. Lad os se, hvor voldelig den her er. Hvor meget voldelig. Nu ser vi, om vi kan ramme. Det er jo så det bedre spørgsmål, vi får stillet her i dag. Ja, okay! Du har ret! Der er det god! Ja, den gider jeg ikke bruge mere. Yeah! Oh! Oh yeah! UAV online. Oh! Yeah! Nej, nej, nej! Jeg tog vist på i vej hele tiden. Der. Never! Okay, hvor kommer du?
Hvor gemmer du dig, Alex? Se det. Hey, hey, jeg vil skyde bold her. Det er så alvorligt at tage kampe. Fatal. Au! Du ved, hvad man siger. Syvende gang, lykkens gang. Ja. Au! Lad være med at være voldelig. Okay. Åh, oh, ja. Det var lidt vildt det der. Ja. Ja, okay, jeg kan godt se meningsløst at gemme sig der. Det er når du ikke keder mere, så får jeg den der. Jeg tror, jeg tæffer den omgang. Åh, du har den radar der, så du ved allerede, hvor jeg er. Lev, Kevin, lev! Rundt om træets grønne top. Fuck, du skal rundt om! Fy! Jeg tror, vi skulle danse igen her. Heads up, enemy UAV spotted. Booyah! Headshot, næsten. Tæt på. Jeg tænkte på, at du var headshot. Det er fint nok. Bam! Ah, okay, det var måske lidt mere hardscope, det der. Buha! Nej! Det er der, man plejer at sige free kill. Ja, fuck det. Jeg har aldrig hørt om det ord. Au! Det var dit free kill, det der. Okay! Ret ved siden af! Ja, okay. Jeg kan se, hvad du er i gang med her. Ja, faktisk. Hvad er ved at tabe her? Jeg havde ret. Lad nu være med det her. Det er stressende for mig. Jeg kan ikke lide det der våben nu. Jeg er potplantet. Oh yeah, Lee. Uh-oh. Be advised, advanced UAV online. Ninja. Det synes du ikke? Bane bane bau bau. No scope. Aha. Hvorfor er der så mange huller rundt omkring her? Jeg missede! Stå lige stille, Alex! Du er godt meget nem. Hvor er du? Er du foran mig? Eller bagved mig? Eller ved siden af? Eller den anden side? Nok til siden af her. Jeg har faget ret! Kan du lære det? Eller... ikke, fordi jeg... Du ved, hvad man siger, hvor mange gange har jeg nu død i træk? Ej! Det står lige det sidste skud. Hvem vinder? Dig eller mig? Ah!
spray! Det er sgu da ikke quickscoping nu! Helt ærligt! Hvis du skulle da i hurtigere, så havde jeg... Quickscoping! Det der var... Jeg kan ikke sige, jeg ikke quickscoping! Det der, det der var sgu da ikke quickscoping overhovedet! Hvis du skulle hurtigere, så havde jeg sgu kaldt det for et maskingevær, det der! Da-da-da-dak! Fuck dig, mand! Der var totalt meget quickscoping i det! Er det så her, du skal sige, I be back? Ja, man. Ja, man. Det var sgu da quickscope, det der. Ja, man. Så en overdrevet skydende med rifle. Altså. Så meget quickscope, det der. Det var det ikke. Jo, jeg holdt bare knappen inden, og så quickscope, ja. Og så... Så vandt jeg! Jeg vidste, du brugte modded controller. Ej, det har jeg faktisk ikke. Men jeg har den liggende her. Ah, okay. Fuck! Så hvis du lige pludselig begynder at skyde overdreven hurtigt, som jeg overhovedet ikke kan følge med, så ved jeg hvorfor. Yep!